Så er vi taget på Nordøstfyn, og for de fleste, så lige om lidt, så begynder vi jo med de her svampesprøjtninger, vinterved T1, og vi er taget ud i noget meget tidligt, så et herop, og det dejlige ved i år, det er jo, at det er jo nogle helt anderledes vedmarker, vi står i. Anderledes tæt, end vi havde sidste år. Sidste år, der stod vi med sådan nogle lidt åbne vedmarker, det er vi ikke rigtig busser, og ja, om ikke andet, til høst, der gik det jo alligevel, men om ikke andet lige nu, så er det jo nogle helt anderledes tætte hvedemarker. Skal vi lige prøve at sætte nogle tal på, hvor mange potentielt aksbærende skud vi har lige nu? Så jeg har lige lagt en tommestok ud her, nu vil jeg lige prøve at bare lige tælle en meter række. Og som I kan se her, så der er ingen tvivl om, at det her det var en rigtig kraftig hvedemark allerede fra efteråret. Så der er jo en masse dødt plantemateriale i bunden, men lad os bare lige prøve, om vi kan... Og det kører noget videre sammen her. Vi skulle gerne bare lige have det rettet lidt ind, så vi kun får en række her. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15. Lige godt 90. Vi kan sige i det her tilfælde med den her rækkeafstand, hvis der havde været 100, så havde vi jo haft potentielt 800 aksbærende store per kvadratmeter. Det er alt rigeligt, og vi vil formentlig heller ikke have det til høst, men det siger noget om, at vi i hvert fald står med et rigtig dejligt, kraftigt hvedemarks. Og det er ved et godt potentiale, og måske også nogle tanker omkring, hvad dosis vi skal vælge at køre lige om lidt. Så skal vi have fundet ud af, hvornår vi skal køre, og det handler om her, det er, at vi vil gerne lægge den inde her i stadie 233. Så nu vil jeg lige prøve at tage en plante op. Og det vi kigger på, det er jo, vi skal have, vi skal have hovedskuddet af en af dem her. Vi kunne tage det her. Vi fjerner de værste gamle blade. Og jorden er lommekniv. Det vi kigger efter her, det er simpelthen lige hvor knæene sidder, og hvor mange vi kan se. Første knæ, det sætter her, og så har vi anden knæ her. Og vi kan sige, så længe der ikke er 2 cm imellem her, så er vi altså ikke gået op i stadie 32. Men den her, den er knap i stadie 32. Og det vi har her, det er jo det aks, vi skal høste om noget tid. Det er sjovt ved det aks her allerede nu. Hvis man virkelig har et mikroskop, så mængden af småaks på hvedeakset, det er allerede defineret. Vi vil gerne lige vente en uge, 14 dage, sådan vi går over stadie 32, stadie 233, og så kører vi en svampesprøjtning her. Grunden til, at vi også snakker om biomasse før, det er jo, at vi nu står i nogle kraftige hvedemarker, og de skal dækkes af med en tilpas dosis af et svampemiddel. Og lidt på spidsen, så har vi måske dobbelt så kraftige hvedemarker, der skal behandles, og det kunne vi. Så kunne man sige, skal vi bruge dobbelt så meget svampemiddel? Det skal vi måske ikke, men vi skal i hvert fald holde fast i en fornuftig dosis. For vores vedkommende, så er det jo, at vi kører bredt fra starten. Vi skal have styr på septoria, det kunne være gulrust, det tager, melduk. Vi kører bredt, sådan vi har dækket det hele af. Så det handler om 0,25 Proline Expert. Eller der kunne det være en halv liter. 0,3 Fulicur Expert eller 0,3 Prosav. Så er vi godt kørende. Men som stadiet er her, og de fleste andre også, så er der måske lige en uge, 10 dage til, men så er det bare afsted. Så er det jo også samme tidspunkt, hvor vi samtidig fint kan supplere med nogle vækstreguleringsløsninger, hvis der er behov for det. Derfra så er det jo bare at sætte tiden an hen til 2, men så har vi i hvert fald lagt en god bund, og så får vi forhåbentlig ikke nogen overraskelser, når vi skal til at bekæmpe igen i T2.